Når man endelig har lært at forstå beviset for differentialkvotienten, så er det faktisk rimelig lige til at bevise alle de regneregler, der er inden for differentialregning. Og det skyldes, at vi jo i vores video for differentialkvotienten, der finder vi bare en eller anden helt tilfældig funktion, og så siger nogle ting ud fra den. Det skal bare være en kontinuert funktion, så gælder alle de ting, vi siger i den video faktisk. Og det vi finder ud af, det er jo det her, der står her. At hvis du har en eller anden kontinuert funktion f, og du så opskriver en sekanthældning for den, det er også det, der hedder en differenskvotient, altså det, der står inde i parentesen her. Og du så lader h gå imod 0 af den differenskvotient, så får du det, der hedder en differentialkvotient, altså en tangenthældning. Så nu vil vi gerne vise, at det her, det gælder altså også for den kontinuerte funktion, der hedder x i anden. Vi vil vise, at den differentialkvotient, man får af at differentiere x i anden, det er 2x. Så det her, det vil vi gerne bevise med noget, der hedder tretrinsreglen. Tretrinsreglen hedder tretrinsreglen, fordi der er 3 trin i tretrinsreglen. Og det første trin, det er at opskrive funktionstilvæksten. Det gør man på den her måde. Og det, den siger, det er sådan set bare, hvor meget vokser den her funktion i værdi, hvis du nu går h ud på x-aksen. Nu er det jo bare en helt generel funktion f, vi har med at gøre her. Vi kender jo godt vores funktion. Det er den, der tager et input x, og så opløfter det i anden. Så vi skal på en måde have lavet det her om til noget, der er relevant for os i vores tilfælde, hvor vi har den her funktion. Så vi skal tage inputtet og opløfte i anden, og her ved vi, der kan vi se, at inputtet det er x plus h. Så det prøver vi lige at skrive om. X plus h, og det var inputtet, der skulle opløftes i anden. Og så her, der er inputtet jo bare x, så der tager vi bare x og opløfter det i anden. Så det er altså vores funktionstilvækst, det her. Så er næste skridt i tretrinsreglen at opskrive differenskvotienten, og det er meget nemt, når du først har lavet skridt 1, fordi det er bare at dividere funktionstilvæksten med h. Så vi tager den her, vi lige har fundet, og så dividerer vi den med h. Og nu kan man godt sige, at vi var færdige med skridt 2, men vi kan jo se, at der står en kvadratsætning her. Og det kunne være sjovt at se, hvad der skete, hvis vi prøvede at reducere den lidt. Så vi kender jo godt, at vi skal tage første led i anden, plus det andet led i anden. Og så er det enten plus eller minus det andet produkt. Det er efter, hvad der står inde i parentesen her. Og her står der jo plus, så derfor lægger vi det til det dobbelte produkt. Godt. Så har vi altså taget og reduceret vores kvadratsætning her. Nu skal vi bare trække x i anden fra, så det gør vi. Sådan der, og det hele skulle divideres med h. Godt, så er der nogle ting, der går ud her. Vi kan se, at x i anden går ud med minus x i anden. Og hvad ellers? Vi kan jo tage og dividere den her brøk, eller vi kan tage og dele den her brøk op i 2, da der jo står en sum op i tælleren her. Så vi kan bare tage begge led i den sum, og så give dem en fællesnævner h. Så det prøver vi også lige. Så kommer der til at stå, og det skriver jeg lige på en anden linje. Så kommer der til at stå h i anden over h, og 2x i anden over h. 2xh over h. Sådan der, så har vi delt den op i 2, og nu kan vi se, at der er flere ting, der går ud med hinanden. En af de her h'er går ud med det der h, og det der h går ud med det der h, sådan at der til sidst bare står 2x plus h. Det her, det er altså vores differenskvotient, og den kan ikke reduceres længere. Så nu kan vi gå til skridt 3, som er det sjove sker. Nu skal vi tage og lade h blive uendeligt lille i den her differenskvotient. Og så ved vi jo godt, hvad der sker, når vi lader h gå imod 0 for en differenskvotient. Så får vi en tangenthældning. En differentialkvotient. Og det er det, vi gerne vil have. Vi vil gerne lade h blive uendelig lille. Og hvis den her størrelse bliver uendelig lille, så kan vi jo godt se, at så står der kun 2x tilbage. Sådan der. Så nu har vi altså bevist, at hvis du starter med en funktion, der hedder x i anden, og du differentierer den, altså du tager differenskvotienten og lader den h gå mod 0, så får du differentialkvotienten her, 2x. Tak fordi I så med.